Kan mærke, det er længe siden, jeg har klatret op på stier der. Jeg håber, at der kommer nogen og vil snakke på øl. Jeg er lidt presset, men vi hygger os. Jeg har fået noget muligvis i stedet for. Så begynder det at blive alvor. Jeg er jo en del af Kristines Kælder, som er vores sådan, fredagsbar. Vi har bartender med. Det er det sidste sådan, rigtige bartender med, vi har i år. Hvor vi ligesom sidder og aftaler vagter og får gjort skyldnerrelement og så videre. Men nu tror jeg, det begynder. Nu har vi sidste bartender med for i år. Måden man sådan melder sig ind på, at hvert semester, så laver man så sådan en optagelsesdag, hvor man kan melde sig til. Og så kommer man ind og står her i baren og leger bartender for en dag, og så op og have nogle samtaler med henholdsvis bestyrelsen. Og så, ja, så vurderer de, hvorvidt man skal være med eller ej. Hvis du skulle holde en timefest, hvad skulle det så være? Eller hvad er din yndlingsdrink? Eller hvad er dit vildeste partytrick? Så ikke helt Justin Pahles spørgsmål, men noget derhenad i hvert fald. Jeg har tit folk, der egentlig spørger, hvorfor man gider at være del af noget andet end bare sit uddannelse, man ikke har nok tid at bruge på det. Og jeg, sådan, jamen, jeg får så meget tid igen på en eller anden måde, fordi så kan man snakke med nogle andre, der læser noget helt andet end en selv, eller man kan høre, ej, det her semester, du har haft for et par år siden, hvad, har lige nogle gode noter, så altså, spiller mig, så giver det også rigtig meget igen at komme hernede. Så er det selvfølgelig lidt økonomisk, at man får lidt procenter hernede, så altså, på den vis, så går det jo op på en eller anden måde. Altså, boys. Skal vi have den? I dag skal vi i laboratoriet, og det vil sige, at nu skal vi ud og lave nogle konkrete målinger. Grunden til, at vi tager det her alvorligt for en gangs skyld, det er, at det tæller med i vores eksamenskarakter. Hvis vi klarer os rigtig godt i det her, så behøver vi ikke være så gode til eksamen for at få en bedre karakter. Men til gengæld, hvis vi ikke klarer så godt, så skal vi klare os rigtig godt til eksamen for at trække vores karakter op. Så er lidt pres på det, men vi hygger os. Det her, det er blokke, der er nu blevet 3D-printet på to forskellige måder. Og så skal vi mere eller mindre bare rive dem fra hinanden og se, hvordan det er, de går i stykker. Hvis man skal 3D-printe noget til en flyvemaskine eller noget, det skal man nok generelt lade være med. Men så kan man så se, hvilken retning er det smarteste 3D-print ting i forhold til, hvor let ting går i stykker. Den er ikke lidt skæv? Jeg synes, det er så pænt. Er alt Gucci nu? Alt Gucci nu. Vi kører. Og der er billedet. De der går nok over det hele, de der. Ja, medicinstuderende, de får lov til at skære i mennesker og sådan noget. Vi får lov til at strække i plastik. Er den super skæv? Sådan der. Så tror jeg, står godt. Vi løber med køkken hjem, fordi vi skal bare til at lave noget af den hjemmelavede spiritus til kapsalads. Men jeg tænker, at det vil opdatere lidt i forhold til hele den her boligsituation, jeg har stået i. Min udlejer har valgt at sælge min lejlighed, og det vil sige, at jeg skal ud af min lejlighed. Det har været lidt en omvæltning, og ikke lige noget, jeg har ventet eller ikke noget set komme. Og ja, der vælger jeg så at skrive til mine kammerater, som jeg læser sammen med. Og så kan vi ellers i gang med at lede, og så er jeg ude at se på en masse lejligheder. Vi ønsker at se en lejlighed for anden gang i går, og så om aftenen, der skriver jeg så til udlejeren, at vi gerne vil overtage lejligheden. Så det er bare spændende. Så er de på eksamener og flytning og ja, forhåbentlig sommerferie på et eller andet tidspunkt. Men lidt omvendt, jeg skulle tænke på, at man skal flytte midt i det hjemme. Også, jamen vi ikke har fået eksamensplan nu. Kunne så holde fingre fast snart, for det ved. Så der kom lidt mere ro på situationen. Jeg har fundet muligvis et sted at bo. Det bliver spændende. Goddag, brandmand. Ja. I dag er vi på Østlands Brandvæsen Station Vest, frivillig enheden. Når jeg ikke sidder og læser bøger, så kan jeg godt lide at være her. Det er M1, det er den, vi skal kigge på i dag. Vores automobilsprøjte M1. Der var den jo. Det er lige tirsdagsprøven. Så prøver vi lige, at vi alle sammen får opkald. At hvis der nu sker noget, så har de ligesom prøvet at ringe rundt til os alle sammen. Sidste uge fik vi alle sammen et opkald omkring klokken midnat, og så skulle vi afsted. Så det var en fornøjelig oplevelse for os alle sammen. Der var brand, der var noget industribrand. Jeg spurgte lige min gruppe, om vi havde planlagt gruppearbejde den dag. Der var så en, der også var vågen klokken midt om natten, der sagde nej. Og så kom vi hjem, og det var så cirka der, hvor den her forelæsning den startede. Og så tog jeg hjem i seng, i stedet for at dukke op til forelæsningen. Sådan er det som brandmand. Sådan er det jo. Goddag. Halløj. Halløj. Godmorgen. God formiddag. Og det her, det er jo så lejligheden. Ja, som jeg ikke længere skal bo i. Nu har vi lige fået lakketræk på den nye lejlighed, vi har fået. Altså, jeg kan godt mærke, at der kommer mere ro på. Vi har jo lidt forstyrret den måde, man ligesom læste på uni om, at ja, så sad man i undervisning og tænkte, gud, jeg lejligheder, så ved som jeg udlejer. Husk den her fremvisning. Nu kommer der ro på. Jeg kan lige fokusere lidt på skolearbejde igen. I dag der, skal jeg mødes med min projektgruppe, fordi at vi skal aflevere et udkast til vores projekt på mandag.
og så vi snakker, vi lige sætter os sammen, vi har læst alt, de andre har skrevet, og så lige gennemgår det hele og siger, er vi enige om de her ting, og kan vi stå inden for det, og så videre, der kommer lige en bil. Tak. Ja, det er det projekt, vi har sådan på semesteret, som har handlet om de her plantestoffer, som vi har så valgt handler om hvidløg. Det skal vi snakke om i dag. Hello. Hej. Det er Molly. Har vi hørt fra Mads? Nej. Nogen har vel skrevet til Mads? Og hører man at sove over sig? Men der er selvfølgelig altid lidt udfordringer, når man sådan skal arbejde flere sammen. Og har nogle holdninger til nogle ting, og er uenige. Det er jo et projekt, og det handler om samarbejde. Og det handler om, at vi øver os lidt på, hvordan det bliver ude i det rigtige liv. Vi skal arbejde i projekter. Som ingeniører, vi har jo ikke lov til selv at vælge vores hold. Og så er det bare til at fungere. For det tager at gå op i en højere enhed. Fremtidens ingeniører, damer og herrer. Ja, det er mit skab med mit tøj, det her. Det er altid rart at have indsat tøj på. Det er varmt, men det minder en om nogle gode oplevelser. Så er der lidt af toppen af ikke at køre med blink. Det er jo mest sjovt at køre med blink. Jamen, grunden til at gøre det her i min fritid, er jo fordi, jeg synes, det er fedt. Så er vi også med til at hjælpe til på en måde, som man ikke rigtig er den, når man studerer. Det føles meget selvisk en gang imellem at skulle sidde og studere. Kan vi slukke på vandet her? Det er lidt noget, man gør for sin egen skyld. Og det er fedt at komme ud og lave noget praktisk. Det der med at gå fra at læse om pumper og termodynamik, så komme ud og se det i virkeligheden. Det er et fedt arbejde. Held for at rådsikre. Det er godt ikke shaky. Det er en fed ting at sige til en, der er på vej op ad stien. Man opdager endelig, hvor meget lort man faktisk har haft til at stå ude på spadeværelsen. Man pakker hele skidtet sammen. Goddag. Hej. Det er dit nye sted. Det er det. Det er min nye lejlighed. Så jeg tænker, at I skal få en lille roomtour lige om lidt. Der mangler stadig en del endnu, i og med, at vi sådan primært nu her har fokus på eksamener. Så der er en del ting, der lige har fået lidt lappeløsninger, indtil vi sådan kommer helt på plads. Vi bor her jo tre stykker. Mig og så en fra mit studie, og så en mere. Så vi har ligesom vores fællesareal her. Der er lidt køkkenstue. Så er det mit værelse. Det er sådan nogenlunde færdigt. Jeg har lidt kater, der bliver med at falde ned på min væg, så de er blevet stillet på gulvet i stedet for. Så de graver mig i hovedet. Når man lige pludselig går fra at have en lejlighed selv, og så lige pludselig kun have et værelse til ens ting, så kan man mærke, at man har meget lort lige pludselig. Men jeg synes, at indtil videre, så er det i hvert fald fint for mig. Jeg bilder mig også lidt dejligt at bo sammen med folk. Der er altid nogen hjemme, og nogen, man kan snakke til, og man bliver ikke sådan helt indelukket og isoleret, når man er så til eksamen, for eksempelvis. Men vi skal også til afsted. Det skal vi faktisk. Kan du klikke mig om bag? Så er der jo ikke andet for, end at komme op. Hold da ferie. Ej, og jeg nyder bare det her fuldstændig. Sådan der. Godt. Godt mærke, det er længe siden, jeg har klatret på stier da. Det er også højt op, ja. Ja. Tak for påmeldelsen om, at vi er mega højt op. Så er vi bare ned igen. Noget med, at I har fået læseferie nu her, eller? Ja, vi får læseferie på fredag, så vi har lige 3 dage tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tør det. Og så går det jo bare i gang med det store læsekapløb. Altså, der er ikke nogen eksamener, jeg føler mig sådan decideret og nervøs for, men ja, sidst så var der jo programmering, som jeg jo ikke ligefrem klarede mig særlig godt i. Nu er det så andet forsøg. Jeg tror, jeg er fortrøstningsfuld, men jeg skal i hvert fald også have læst op på det, fordi nu er det efterhånden ved at være lang tid siden, jeg har modtaget undervisning. Det måske ikke gået værre end sidst, eller hvad? Nej, men det kan gå lige så dårligt som sidst. Det er jo den helt store frygt. Så har man tredje forsøg, og så begynder det at blive alvor. Så nu vil jeg lige give det en sidste skalle. Jeg tror på dig. Jamen, der er mange, der tror på mig. Men de tager fejl. Lige nu er vi fra Ringgaden. Dejlig god bakke. Fordi vi skal op i Skrindes Cellar, hvor jeg er bartender. Vi har sidste åbningsdag på det her semester, som ligger ind mellem alle eksamenerne. Så jeg håber, at der kommer nogen og vil drikke et par øl. Eller et spejlæg i dag. Døren er simpelthen åben for os hernede. Halløj. Jeg synes, vi har et mega fællesskab. Og sådan. Man føler ikke rigtigt, at man er på arbejde, selvom man er på arbejde og arbejder som bartender. Fordi det simpelthen har så fedt med hinanden. Og der er en mega fed stemning derinde i hvert fald. Så man kan hurtigt glemme, at det faktisk er noget, man står og laver og
og så står jeg og penge folk og hælder op og så videre. Så ja, det synes jeg er helt, helt klart mega vigtigt også at have det studie. Hvis jeg skulle op nu, så tror jeg, jeg ville dumpe den. Jeg føler altså lige op til en eksamen. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af at spise morgenmad eller noget som helst. I går blev ved indtil klokken 12:30 med at læse. Nu må jeg godt være snart forrestet. Der er spænding på. Nu ser vi, hvordan det går.